Hej, vi har oprettet denne video for at gøre det lettere for dig at konfigurere den centrale enhed og sensorer under større installationer med flere sensorer. Logico 2-systemet kommunikerer digitalt gennem et Cat5-kabel. Det er derfor vigtigt, at enhver sensor har et andet unikt ID-nummer, så den centrale enhed kan differentiere, hvorfra sensoren kommer fra. ID-numrene skal være numerisk i rækkefølge fra 1 til 12. Skru omdækningen af sensoren. Du indstiller sensorens ID med den nedre række af DIP switches, markeret med et nummer 2. DIP 3 til DIP 6 i denne række skal justeres i henhold til manualen for at indstille det ønskede ID-nummer. Efter indstilling af ID-nummeret på sensoren er sensoren tændt. Enhedens ID-nummer vises i visningen af sensorerne under opstart. Proceduren til indstilling af ID på sensorerne er den samme for både CO2 og O2-sensorer. Skru for siden af den centrale enhed. På den centrale enhed indstiller du antallet af sensorer, der er tilsluttet systemet med en DIP switch. DIP 1 til DIP 4 i denne række skal indstilles i henhold til manualen for antallet af sensorer i systemet. Efter at antallet af sensorer på den centrale enhed er indstillet, og enheden er tændt, vises sensorerne og dens værdier på den centrale enhedsskærm. Hvis du installerer flere sensorer og horn strobes i et system, skal du være opmærksom på installationens samlede strømforbrug. Da Cat5-kablerne er godkendt til at levere 1 ampere af strøm, skal du muligvis installere en eller flere strømbarrierer, der adskiller systemet elektrisk og forbinder ekstra strøm til systemet. Strømbarrieren adskiller strømforsyningen fra hinanden, men tillader kommunikation mellem de forskellige enheder. Strømforbruget af de forskellige komponenter i din installation kan findes i Power Barrier Manual, der er tilgængelig på Logico 2's websted. I henhold til den internationale brandkode forventes du at sikre, at strøm altid er tilgængelig for systemet. For at blive advaret om strøm forstyrres, kan en Logico 2 Power Monitor installeres i systemet. Power Monitoren giver en hørbar alarm, hvis strømmen af en eller anden grund til systemet forstyrres. Tak skal du have, og hold dig sikker med Logico 2.